Jeg oplevede selv, da jeg gik på HF, der var rigtig mange af mine klassekammerater, der spurgte ind til, hvorfor er det, du er kristen, og hvorfor er det, du tror? Og jeg kan huske, en af mine kammerater spurgte, hvordan kan det være, at en hval har lårbensknogler? Er det ikke et tegn på evolution? Og det fik mig i gang med at læse om apologetik og læse forskellige argumenter for den kristne Gud. For mig var det altafgørende for, at jeg kunne være i mission der, og for, at jeg havde en frimodighed over for mine klassekammerater, at jeg havde en fornemmelse af, at det gav mening at være kristen. Og for mig gør det Gud langt større, at jeg både kan møde ham i mit følelsesliv, og jeg kan opleve, at Gud kommer nær, og at Helligånden kommer nær. Men også, at jeg kan tilgå det med mit rationale og med min logik, som er en stor del af mig. For nogle er det bare, hvorfor er jeg kristen? Hvordan oplevede jeg Gud i mit liv? Men jeg har oplevet, at noget af det, der gør, at jeg er kristen, og noget af det, der gør, at jeg holder fast i den kristnes ro, det er nogle af de her argumenter. Det, jeg tror, jeg har behov for, det er, at alle skal kunne give et svar på, hvorfor de har et håb til Kristus. Men det svar kan sagtens være, fordi jeg oplever, at Gud kommer mig nær, og kommer med ned i kirken og se, hvad det er. Jeg tror, at det, som det kan give ud over, det er de gange, hvor man oplever en åndelig tørke, de gange, hvor man ikke oplever, at Gud han overhovedet kommer nær, at der kan det være med til at give en stabilitet i ens trosliv. Det kan være med til at give en udholdenhed, når man oplever, at Gud han er fjern. En oplevelse af, det giver faktisk mening at tro, selvom jeg ikke oplever, at Gud kommer mig nær, når jeg er til Guds tjeneste, eller selvom jeg oplever, at mit bønsliv er tørret fuldstændig ud. Der er det afgørende for mig at vide, at Gud er sand, uanset hvordan jeg har det. Og der oplever jeg, at noget af den fornemmelse, at Gud altid er sand, det kommer af, at jeg mener, at der er nogle gode argumenter for det. For eksempel så henviser Paulus i 1. Korintherbrev kapitel 15 til, at der er over 500 vidner, der har set Jesus. Hvorfor i alverden skulle Paulus kunne skrive det, hvis der ikke var vidner, der havde set Jesus? Paulus har været meget, meget intelligent, og han har vidst, at den her menighed, han skriver til Korinthermenigheden, der har formentlig været nogen, der ville spørge, hey, må vi ikke møde nogen af de her vidner? Og hvis der ikke var nogen vidner, så var Paulus blevet fældet i en løgn. Og så har han selvfølgelig mistet den pålidelighed, han havde derfra. Eller man kan spørge sig selv, hvorfor skulle disciplerne have lyst til at starte kirken? De har vidst, hvis Jesus ikke er genopstået, så har de vidst det. Så har de vidst, at de levede på en løgn. De levede i fattigdom, de levede i forfølgelse, og de blev slået ihjel. Hvis de har gjort alt det, og vidste, det var en løgn hele vejen igennem, det giver simpelthen ikke mening for mig. Så derfor sætter jeg mine penge på Jesus. Jeg kan ikke komme uden om Jesu genopstandelse. Jeg kan ikke komme uden om, at Jesus må være genopstået fra de døde, fordi jeg har ikke hørt noget alternativ, der giver mening. Hvem er det, der kunne skabe den reaktion, at der eksisterer et univers? Der mener jeg ikke, at man kan komme udenom, at det må være noget, der er større end vores natur. Det må være noget, der er metafysisk. Noget, som på en eller anden måde ligger uden for vores forstand. Her mener jeg, at en guddommelig entitet er det eneste svar, der rigtig giver mening. Prøv at læse Bibelen. Prøv at læse om, hvem Jesus var. Prøv at se, om du ikke bliver grebet af den person, han er. Af det, han gør. Af den måde, han møder mennesker på. Så prøv at forholde dig til hans genopstandelse. Prøv at læse nogle af de utallige bøger, der er skrevet omkring emnet. Og både skrevet fra kristne folk, der argumenterer for genopstandelsen, men også skrevet fra ateister, der prøver at modargumentere det. Prøv at se, om du synes, det giver mening. Nogle af de teorier, der er omkring, hvis Jesus ikke skulle være opstået. Det skulle have været en eller anden fælles syn, som alle disciplene havde fået sådan en masse psykose. Prøv at se, om man oplever, at der er meningsfulde alternativer til, om Jesus skulle være genopstået. Så vil sige, måske næsten vigtigst af alt, prøv at tage ned i en kirke, prøv at være med i et kirkeligt fællesskab, og se, hvad det gør ved dig. Prøv at se, hvad der sker, når du egentlig prøver at invitere Jesus ind i dit liv, og prøver at give Jesus plads i dit liv. Jeg tror, hvis man prøver de tre ting, hvis man prøver at læse Bibelen, hvis man prøver at forholde sig til, om Jesus er genopstået fra de døde, hvis man prøver at være med i en kirke, så tror jeg på, at det er meget, meget svært bagefter ikke at blive kristen. Det er det, jeg kæmper for. Jeg kæmper for, at flere mennesker må kunne se det. Må kunne se, hvem Jesus er. Der mener jeg, at apologetik er et redskab til det større missionalske mål, eller hvad skal man sige. Det er et redskab til, at flere mennesker kan se, hvem Jesus er. Man kan rydde nogle sten af vejen, som for nogen nok vil gøre, at de ikke kunne tro på Jesus.